Hvad så alle sammen? Velkommen til Krause FIFA, og velkommen til den første rigtige serie, jeg vil lave på min kanal i FIFA 16. Det er altså en Wolfsburg Karriere Mode, og ja, lad os egentlig bare komme i gang. Lad os komme til det. Jeg spiller altså på professionel, fordi jeg ved ikke, jeg er meget dårlig til FIFA lige her for tiden, og hvis jeg spiller på verdensklasse, som jeg plejer at gøre, så får jeg tæsk. Så vi holder professionel indtil videre, indtil jeg så bliver lidt bedre lige for at lære tingene at kende, så sætter vi den op på verdensklasse. Så ja, jeg havde jo faktisk to karrieremål til FIFA 16, der egentlig startede ud meget godt, men aldrig rigtig blev til noget desværre. Så nu vil jeg håbe, jeg ligesom kan få gjort det ordentligt den her gang. Så som vi kan se, så skal vi altså i Champions League, hvor vi har trukket en meget svær gruppe med Real Madrid, Juventus og Club Brugge. Så det bliver spændende at se, hvad vi får ud af det i hvert fald. Så jeg håber, at det her det kan blive en rigtig god serie, og jeg håber, at mange af jer vil komme til at nyde den i hvert fald. Så ja. En af de nye ting EA de har tilføjet i det nye karrieremode, det er altså, at du kan spille de her preseason tournament, som jeg synes er pissefedt tiltag fra EA. Det skal de have kæmpe respekt for. Så vi vælger selvfølgelig bare den. Og så kan vi se, at vi får nogle målsætninger. Først i ligaen her skal vi kvalificeres til mesterholdets turnering, og vi skal nå til underdelsfinalen i den i ligakoppen. Så kan vi se, at vi også har været inde og sætte en hel masse af vores ungdomstalenter bare til leje her i hvert fald, så folk kan leje dem. Vi har også godt nok lige sat vores ene venstre midt til salg, fordi ham kommer vi ikke til at bruge. Og så kan jeg også se her, vi skal altså komme videre fra gruppespil, har de forventninger om i Champions League. Og det bliver svært at klare med med Juventus og Real Madrid i hvert fald, så det bliver spændende at se. Her kan vi så se vores vores hold, som det starter. Vi har godt nok Dust der foran. Jeg ved, mange af jer vil sige, hvad med Bentner? Han er bare ikke god nok. Men sådan kommer det her hold til at se ud. Og så har vi et reservehold her også. Eller ikke reservehold, men et andet hold, vi kan gå hen til, hvis vi skal satse lidt mere offensivt. Så jeg kan se, at jeg har sat en lidt mere offensiv formation. Med to angriber, der har vi så Bentner inden selvfølgelig. Så det er en, vi kommer til at bruge, hvis vi er bagud i en kamp, hvor vi lige skal op og have styr på det osv. Så vi kan se, at vi skal have vores første kamp her i den der preseason tournament, som vi deltager i mod Stoke. Hvor vi altså stiller med, ja, et okay hold, men selvfølgelig lige lidt reservespillere hister her. Så yes, lad os bare komme i gang. Som jeg sagde forresten, det der med preseason tournament, jeg synes det er fedt tiltag i, at de har lavet. Og vi har selvfølgelig bare valgt den, hvor vi skal få flest penge selvfølgelig. Så det bliver meget spændende at se i hvert fald. Og så var der også en ting, jeg ikke lige fik sagt ordentligt lige før. De ungdomsspillere, vi havde sat til lån, det er egentlig bare en hel masse, som jeg forventer måske at bruge i fremtiden, men som jeg lige vil se kan udvikle sig, fordi de kommer ikke til at spille på holdet den her sæson overhovedet. Og så var der den ene spiller, jeg kan huske, han hedder Kagliuri eller et eller andet, ham der venstre midten fra Portugal. Han kommer vi overhovedet ikke til at bruge, fordi vi har allerede to spillere, der sagtens skal spille venstre midt i Schürrle og Draxler. Så ham sætter vi altså til salg. Resten af holdet vil jeg lige hurtigt prøve af i den her turnering her, som vi kan se her også. Vi har altså lidt forskellige chancer her. Og her er vi faktisk heldige, vores holdspiller lige får blokeret den der, fordi den kunne sagtens have gået ind den bold der. Så ja, det hele var lige lidt hurtigt her til at starte med. Det skal jeg lige ændre til næste gang. Men her kan vi se, at Bentner kommer igennem. Og vi må bare konstatere, Bentner han er sgu ikke så god i FIFA, som han er i virkeligheden. Den der han jo sparket ind til hver en tid. Men desværre får vi faktisk ikke mere ud af kampen. Vi kan se, at vi prøver lige til sidst her. Lige om vi kan få et skud på mål, men der kommer altså ikke mere ud af den. Og så ender vores første kamp i hele karrieren faktisk 0-0. Så yes. Så går vi altså videre her. Nu skal vi altså ud og have investeret i nogle ordentlige spillere her. Vi skal altså have allerførste nye angriber, og det kan vi altså finde i den unge angriber fra Liverpool, Divock Origi, som vi altså sender som vi altså prøver at forhøre om her, hvad de skal have for ham i Liverpool. Det samme gør vi med Yusuf Poulsen, en spiller jeg hentede i min Real Betis karriere sidste år, som jeg havde stor succes med. Ham sender vi også ham forhører vi også lidt om, og det samme gør vi altså med den unge højreback, eller lidt unge højreback Florenzi her, fordi vi mangler altså en rigtig god højreback. Vi har kun Trash og Jung lige nu, som ikke er specielt gode. Så vi kan se, vi får altså besked tilbage herfra. De skal altså have 14 millioner for ham. Så det vi gør, det er, at vi sender Trash afsted. Og så sender vi 6 millioner oveni og ser, hvad de siger til det. Vi får så svar på Origi. Liverpool skal altså have 14,5 mil for ham. Så vi prøver altså i stedet for bare at sætte Dust ind og så ingen penge. Og så ser vi, om vi kan lave en byttehandel lige der.
Så får vi også et transfertilbud på Caligiuri her, som vi havde sat til salg, som jeg fortalte til at starte med. Og jeg overvejer det lige en lille smule. Jeg tænker, 8,5 millioner, det er faktisk meget godt. Så vi accepterer bare bud med det samme. Og så har han solgt. Så kan vi se, at vi får også et svar tilbage på Josef Poulsen her. De siger, at de skal have 3,5 mil for ham, hvilket er sindssygt billigt i forhold til, hvor god han rent faktisk er, og hvor god han kan blive. Så vi prøver så at sende et bud på 2,5 millioner sted her, og så ser vi, hvad Salzburg siger til det. Så skal vi altså op imod Monaco her. Og der har vi igen sat en lidt reserveholdsagtig holdopstilling. Vi prøver selvfølgelig med nogle lidt andre spillere for at eksperimentere lidt med det osv. Og den her kamp her, den skulle vi så blive rigtig, rigtig, rigtig spændende. Faktisk, det er faktisk den, der får den allerførste chance her. Heldigvis brænder han altså der. Faktisk en meget stor chance. Og det er altså vores tur til at komme op her nu på et hjørnespark, men den får vi ikke mere ud af. Stadig et fint hovedstød for vores unge talent, der faktisk fik lov til at starte inden den her kamp. Og så kommer der altså en endnu større chance her til os. Det er faktisk, ja, de forærer os faktisk bare et indkast her, som Schürrle går ud og tager. Den kaster den så videre til vores unge talent der, Sigurdsson, så den får lov til at starte ind i dag. Arnold lægger den af til vores CDM der, og den der, den rammer han altså fuldstændig rent. Prøv lige at se en langsom gengivelse her. Bum, siger det bare. Og så rammer den altså trekanten. Det var ærgerligt, den ikke igen, men det var et rigtig godt forsøg alligevel. Så det synes jeg alligevel tager med. Så skulle vi altså komme i problemer her også. Vi har faktisk været op og have et hjørnespark her. Men de får altså et kontra, hvor det Traoré, der løber ned ad banen her. Vi kan ikke følge med, og vi er altså i en meget, meget, meget svær position inden foran. Og de får altså også bolden ind i kassen. Heldigvis for os, så er der jo sig, som man også tydeligt kan se. Og vi må faktisk give vores målmand alligevel, selvom han puffer den ud direkte til en spiller. Godt nok står han offside osv., men så er det faktisk godt taget, at han når at reagere på den alligevel. Her igen, også har han kæmpe chance, men de når at få reddet den lige ind på stregen, og han får altså clearet bolden. Rigtig uheldigt for os. Men vi er altså ikke færdige nu. Her er det Dante, der bryder bolden der, og ja, Dante, vores CB der, han abuser bare den pace, han ikke har. Og på det helt rigtige tidspunkt sender han den der afsted til Rodriguez, og her panikker jeg fuldstændig. I kan se, jeg skulle bare sparke den ind, men i stedet for prøver jeg at sweat den, og så bliver det til ingenting. Det var meget ærgerligt, og vi fortsætter desværre ind det ud af den. Jeg blev sådan lidt, det var en ung spiller, vi havde ind og så videre, og jeg tænkte, jeg bliver nødt til bare at sweat den, den skal bare i kassen den her, men det var måske mere sikkert bare egentlig at have skudt, men det ved jeg til næste gang i hvert fald. Men vi giver ikke op, vi fortsætter altså her, hvor det er Sigurdsson, der har bolden, sætter den videre til Rodriguez, får bolden med alligevel heldigt lidt der, sætter den videre til vores CDM, og han får altså skudt der, men der er ikke nok fart i, og målmanden redder altså bolden. Vi har endnu en chance her, det er vores unge angriber, vi har sat ind her, og han kæmper sig, maser sig fuldstændig igennem samtlige Monacos forsvarsspillere, men desværre får han altså ikke lige ind. Og vores spiller, der så får bolden på returen, ja, han dribler den direkte ud over mål. Og som om det ikke var slemt nok, så skulle vi selvfølgelig i overtiden. 3 minutter til tid, lige gået i overtid, og hvad sker der så? De scorer selvfølgelig et mål. Vores målmand laver fuldstændig drop. I stedet for bare at gå ned og tage bolden, så jeg ved ikke, hvad fanden han laver. Det var også en ung målmand, han er ikke så god selvfølgelig. Vi kan ikke forvente så meget af ham. Men det var et ærgerligt mål at lukke ind i et allersidste minut. Vi prøver altså desperat her at se, om vi kan få en chance, men der kommer bare ikke noget ud af det. Som vi kan se her. Og målmanden griber altså stille og roligt bolden. Og kampen ender 1-0 til Monaco. Så det var rigtig, rigtig, rigtig uheldigt. Men nu må vi se, hvad det bliver til i hvert fald. Nu har jeg sendt nogle bud afsted på nogle lidt bedre spillere. I hvert fald nogle angriber også, der forhåbentlig kan forbedre vores hold. Og så må vi se, hvad det bliver til i næste episode. Så ja. Tusind tak fordi I ser med alle sammen. Jeg vil gerne undskylde for, at jeg måske har snakket rigtig hurtigt. Det var, jeg har ikke redigeret en video i 100 år. Og nu skulle jeg egentlig bare lige prøve at redigere det igen. Og der er mange af tingene, hvor jeg bare har sat nogle klip ind hurtigt. Jeg kan ikke rigtig nå at kommentere ordentligt på det, og det kunne I nok også lægge mærke til, hvis jeg nu når jeg har set videoen. Så det vil jeg meget gerne undskylde for. Jeg håber, det var til at forstå i hvert fald. Og i næste video skal det nok blive meget, meget bedre. Jeg skal lige ind i det igen. Så yes, andet jeg kan sige, at tusind tak fordi I er med. Husk at like videoen, hvis I nød den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.